Hej, jeg hedder Jeppe, og jeg er spært i dag. I dag, den halve time, skal det handle om livet som helhed. Om hvordan man takler tab og modgang. Og om hvordan man aktivt kan tage ansvaret for eget liv. Og dermed skabe en god tilværelse. Med mig i studiet har jeg Tommy og Miriam. Velkommen til. Jo, tak. Tommy, hvordan har dit liv været indtil nu? Jamen, altså, nu har jeg jo været single i snart lang tid i hvert fald, og der er det jo det, at man føler sig sådan meget ensom, og så er det jo det, at man tænker, jeg vil bare gerne have en kæreste og sådan noget der, men det kommer jo ikke bare sådan der jo, så jeg er jo nødt til at gøre et eller andet, der giver mig, der giver ligesom mening. Så det, der har gjort sådan, at min liv giver mening, det er, at jeg laver nogle aktiviteter, som er at cykle nogle lange ture, jeg laver min animation og tegner og ser filmer, og så videre, og når jeg også ser det til mine venner og familie, så giver mit liv også mening, så det holder min humør oppe indtil at jeg måske en dag kan finde kærligheden igen. Har du haft udfordringer i dit liv? Ja, det altså, jeg vil ikke sige, altså det ville jo være løgn, hvis jeg sagde, at jeg ikke havde nogen udfordringer, fordi der vil altid være udfordringer, når man har været helt nede jo, men det er også det, at der skal ligesom være udfordringer, fordi hvis der ikke er udfordringer, så giver det ligesom ikke nogen mening. Hvordan kom du igennem dem? Jamen altså, i første stadie, der startede jo med at for eksempel lave jordbærsyltetøj for. Altså, man skal jo starte et sted jo. Og så er jeg begyndt sådan også at interessere mig for planter, og nu er det jo så lange cykelture, og det må jeg alle indrømme, det kan jeg rigtig godt lide at bruge tid på. Hvad med dig, Miriam? Har du haft nogle udfordringer i dit liv? Ja, det må jeg sige ja til. Altså, jeg er rigtig lang tid ikke vidst, før jeg kom her på Glade Fejl, at jeg ikke vidste rigtig, hvad jeg skulle, så jeg har været rundt alle forskellige steder, forskellige skoler, og det gik. Men det gik ikke så godt, og så begyndte jeg også på et tidspunkt at få, så fik jeg også sent fik jeg nogle diagnoser, og så begyndte det at hjælpe. Hvordan kom du igennem dem? Jamen, jeg havde nogle rigtig gode forældre og nogle gode søskende og noget godt netværk. Og så da jeg fik stillet nogle diagnoser, så kom jeg også sådan forskellige steder hen, hvor de ligesom forklarede mig lidt mere om det og værktøjer til ligesom at komme igennem tingene. Tommy, har du skulle træffe nogle store beslutninger i dit liv? Ja, det har jeg da. Altså, hvis jeg skal tage det, i de år, hvor jeg har været single og sådan noget der, så har jeg da taget nogle beslutninger, fordi, for eksempel at hvis jeg skal nævne en i hvert fald, så havde jeg jo skrevet med en over fra København af jo, hvor jeg ligesom tænkte på, altså jeg vil hellere finde kærligheden her i Sønderjylland, men jeg kan også godt lide hende fra København af, så skal jeg tage chancen og rejse helt alene, bare for at møde en kvinde, som jeg ikke har set før jo. Og det var en meget stor beslutning, for jeg var helt nervøs, altså jeg havde ikke prøvet at rejse til København helt selv, og hende her har jeg jo aldrig set før, fordi tænk nu, hvis hun kunne være en bedrager. Men jeg fandt jo så ud af, at det viste sig, at hun var bestemt ikke nogen bedrager. Så her i dag, der kan jeg ligesom sige til mig selv, at jeg er glad for, at jeg tog den beslutning og tog chancen ved at tage hele vejen over til København. Hvordan synes du, dit liv er? Hvor er du nu? Jamen, jeg vil sige, at jeg er ikke så meget ensom og deprimeret, som jeg førhen har været jo. Altså, nu har jeg nogle projekter, som jeg kan gå i gang med, og så længe jeg har dem, så holder jeg mig ligesom i gang, og så er jeg ikke nær så trist, som jeg førhen har været. Hvad med dig, Miriam? Har du skulle træffe nogle store beslutninger i dit liv? Ja, det må man sige. Altså, i al den tid, hvor jeg ikke lige vidste, hvad jeg skulle så på et tidspunkt, for eksempel, så var jeg meget nervøs for det, men så tog jeg en beslutning om, at så tog jeg sådan højskole har de nået i udlandet i 3 måneder. Og så vil jeg også sige, altså at blive ansat her, det var også en stor beslutning, vil jeg sige. Hvordan synes du, dit liv er, og hvor er du nu? Jamen, jeg synes, det er rigtig godt nu, og jeg har det glad, og jeg er rigtig glad for at være på TV Glad, og nogle rigtig søde og rare kollegaer. Nu skal vi se et program om Niels, som arbejder her på TV Glad. Niels er i dag
af 54 år og har haft et langt liv bag sig. Ej. Ej. Her kommer mit liv som Niels. Der er ikke flere tilbage. De er væk alle sammen. Min mor, min far og min storesøster. Når så den tid kommer, skal du så herop og ligge ved siden af dine søster og forældre? Hvis der er plads til os, skal jeg. Så du er den sidste dag, der er tilbage? Ja, det er jeg. Niels Dahl er født den 11. juni 1964, for tidligt. Han fik for lidt ilt under fødslen, og det resulterede i en hjerneskade. I starten lå han i kuvøse og var tæt på at dø, og han er derfor døbt på sygehuset. I dag er Niels taget på en tur tilbage i tiden, til barndommen og til Ringkøbing, hvor han voksede op. Til gode minder om mor, far og søster, men også til dårlige minder om grov mobning i skolen. Vi er på Grønvang i mit gamle barndomshjem, hvor jeg har haft mange dejlige fornøjelser og en dejlig barndom. Det er underligt at se sit gamle barndomshjem igen, for der er sket en hel del i haven. Men det er jo kommet nyt til, så skal det jo laves om, jo. De var nogle rigtig kærlige forældre. Og det var, at de var hjælpsomme, hvor de gerne ville gøre det så godt for mig som overhovedet muligt. Og de ville prøve at lære mig at køre på tohjulscykel. Det måtte min far opgive, for det magtede jeg simpelthen ikke. Det betyder altså utrolig meget, hvordan ens barndom er, så man kan have noget at tænke tilbage på med min æge. Min storsøster var 4 år ældre end jeg var. Hun blev en rigtig god støtte for mig, eftersom jeg ikke kunne så meget, så var det en kæmpe hjælp for mig at have hende som støtte, for hun kunne forstå, hvad jeg sagde, så var hun tolk over for mine forældre. En del af Niels' barndom foregik ved Vesterhavet sammen med forældrene og søsteren. Det var her ude vi to, når vi virkelig skulle have en, når vi virkelig skulle blæses godt igennem på alle os tider. Så er det her ude med to. Ja, det er ikke bare herligt at komme op i klitten og se, hvad der gemmer sig op på toppen. Ej, prøv lige at se, hvor er det sundt herop. Det er underligt. Et andet frirum i Niels' liv var ferierne med forældrene på Arnborg Camping, som ligger midt mellem Skjern og Herning. Der nød vi hinandens selskab. Vi kunne gå ned til åen og gå nogle gode ture dernede. Og vi havde et sted, vi kaldte Koglestedet. Der kunne vi godt få flere timer til at gå ned, hvor fantasien blev sat i sving.
Hullerne, de kunne både være mursten, mørtel, køer, grise, får og alt muligt, hvad vi kunne finde på at lægge med kogler. Og det er godt at få sat fantasien i sving, og vi havde et dejligt fællesskab. Når mor kom ned og hentede os, efter hun havde sovet til så på sin middagssøvn, så var det simpelthen bare herligt. Så kunne vi gå tilbage og få et eller andet godt, enten noget te, kaffe eller noget andet, som vi havde med. Det var dog ikke alt, der var fryd og gammel. Hernede kunne man nemt blive stukket af myg, så vi havde altid propylalkohol og vand med, så man kunne få tørret, for man kunne sappe de der bæster af myg. Åen var også et af favoritstederne. Vi har fanget mange, mange forskellige kæter. Vi så på dem og satte dem ude igen, hvor de hørte hjemme. Og vi havde en bog med, hvor vi kunne læse om det. På rejsen tilbage i tiden kommer Niels forbi børnehaven i Ringkøbing. I børnehaven fik Niels besøg af en talepædagog en gang om ugen, fordi han stammede. Talepædagogen fulgte med op i skolen og var med til og med 7. klasse. Det var på grund af, at jeg var blevet født for tidligt. Så havde jeg ikke fået ilt nok til hjernen, og derfor var det, at jeg begyndte at stamme. Jeg blev også drillet med, at jeg ikke kunne tale flyende rent. Det var meget irriterende. Så blev man mere usikker på sig selv. Min epilepsi startede i efteråret 1979, hvor en søndag eftermiddag, jeg sad hjemme hos far og skulle se en rigtig god film i tv, men jeg fik den aldrig set færdig, for lige pludselig så besvimede jeg, og far ringede efter Falk. Og det næste, jeg så kan rindre, er, at jeg vågner op på skadestuen på Ringkøbing sygehus. Så bliver jeg indlagt der, og så skal jeg igennem en del undersøgelser i Holstebro sygehus, hvor de havde en special afdeling for epilepsi. Begge forældre var lærere. Moren på samme skole som Niels gik i. Det var gode forældre, som gjorde næsten alt for Niels. Hvis jeg skulle nogen steder, jamen så var de nødt til at køre mig derhen. Ellers så kunne jeg komme med til de der ting, som jeg gerne ville. Så blev jeg kørt frem og tilbage. Og i min skoletid, når klassen skulle et eller andet sted hen på cykeltur, så blev enten skoleinspektøren spurgt, eller også pedellen spurgt, om de ville køre mig, for de ville også gerne have mig med. Hvornår er du født, Niels? 1964. Okay, så det vil sige, at du er en af de første, fordi skolen blev taget i brug i 1969. Din mor var lærer, var det sådan? Ja, grimmor, det. Ja, jeg kan huske navnet, ja. Min mor gav mig mange krammer, og vi kunne tale om det hele. Men en dag i skolen fik jeg hende som vikar, og det var jeg ikke særlig glad for. For jeg vidste ikke, hvordan jeg lige skulle tiltale hende. Så da jeg kom hjem fra skolen den dag, spurgte jeg hende, hvordan skal jeg tiltale dig i skolen?
du siger Rigmor, Rigmor Dahl, men her hjemme må du gerne sige mor til mig. At Niels gik i en almindelig folkeskole var ikke altid rart. Han blev drillet og var et nemt mobbeoffer. Hvor er jeg tit, der kom hjem med i tuslåede briller, fordi der kom en bold susende og knuste brillestil. Så jeg har fået mange par briller på forsikringens regning. Heldigvis havde Niels to gode kammerater i klassen. En, der hed Lars Bo Langesen og Søren Skyrm. Hvis de opdagede, at der var nogen, der drillede mig godt, så lagde de sig imellem og fik drilleriet stoppet. Niels mistede sin mor i 1975 på grund af kræft. Hun blev 46 år gammel. Niels var kun 10 år, da hun døde, og hans storesøster på 14 påtog sig rollen som mor for ham. Der skulle min storesøster både være søster for mig og en reservemor for mig. Så hun havde nok at gøre. Hun klarede det rigtig godt, for der stod vi var nødt til at stå sammen, ellers så kunne vi ikke klare det. I 1978 kom Niels på skole i Herning. Her gik han de sidste 4 år af sin folkeskoletid. Det var en almindelig folkeskole, men der var tilknyttet en taleklasse. Niels havde læseproblemer, og han havde svært ved at følge med. Det gik der, men jeg måtte knokle endnu mere, for at jeg kunne følge med i skolen. Også her på Herningholmskolen blev han mobbet, men denne gang tog han selv affære. Jeg sagde det til lærerne, og så fik de elever, der gjorde det, en ordentlig opsang, at det skulle de lade være med. For jeg var god nok, som jeg var. I 1982, efter skoletiden, kom Niels på et beskyttet værksted i Skjær. Ja. Det er som min gamle arbejdsplads, den er, hvor jeg har været i 17 år. Der startede han med at lave klodser til senge på træværkstedet. I småtingsproduktionen lavede han hængsler til velfaksvinduer. Men det var i 2002, at jeg sagde op her. Okay. Og der sagde I til mig, det klarer du aldrig. Du kommer snart tilbage. Og nu skal jeg vise jer, jeg kom efter 16 år med nyt arbejde. Men Niels, ved du hvorfor, at vi sagde, at du kommer tilbage? Det plejer vi nemlig at sige til alle vores medarbejdere, der rejser, fordi de kan nok ikke undvære os. Aha. Og vi er så glade ved dem der medarbejdere, så vi er okay her at komme af med dem. På den så? Ja, nu kan du se, nu kommer Niels. Niels? Ja. Goddag, Niels. Goddag. Det er jo hyggeligt at sige, at det er korrekt, at det er 2002, 16 år siden du stoppede. Jo, det er... Jeg havde ikke rigtig nogen gode venner på værkstedet. Du havde været arbejdet sammen med ham inde i pakkeriet en gang. Ja. Da han bor det en gang. Ja. Jeg sagde, det derovre... Hvad kan du huske, hvor vi arbejdede med? Det var rent faktisk velfaks. Det var det, der var. Og det var enten var det stopklodser, ja, eller også var det sienkler. Ja. Enten skulle der én skrue i, eller skulle der to skruer i. Ja, der var nogen, der skulle tre i. Og nogen med tre, ja. Det var rent slave pisk, skrueri og opbevaring på værkstedet i skæren. Det var noget en anderledes oplevelse. Hvorfor? Der blev slået to værkstedsarmen til lidt, jo. I 1983
Da tog jeg et år på Haptrup Højskole. Det var nogle dejlige måneder der. Det gjorde, at jeg fik nyt udsyn på mange ting. Og det gav mig også mod på at komme i år i livet. I 1997 mistede Niels sin elskede søster Birgit. Hun døde af mavekræft og blev kun 36 år gammel. Hun var altid storsøster for mig, for hun havde altid tid til en snak om alt muligt, sådan så vi der kunne jeg få tømt min tipvogn simpelthen og komme videre i livet. Jeg savner hende rigtig meget. I 2001 mistede Niels sin far. Han blev 75 år gammel og døde også af kræft. Niels fik tilbud om at flytte til Åbenrå i 2002. Sofus Boas, som var nabo til Niels' søster, mente, at det var bedre for ham at komme til Åbenrå. Min kone og jeg havde ligget adskillige gange og kørt til Ringkøbing. Også for at støtte ham i hans dagligdag og faren og hans sygdom og så videre. Og det var egentlig ret krævende. Og vi fik lejlighed til ham inde i Slotsgade. Og det tror jeg var en god løsning for Niels. Og Niels var lykkeligvis noget udadorienteret, hvilket betød, at han fandt vej til Sankt Nikolaj Kirke, så han kom ind i et menighedsfællesskab. Niels har ikke fået lov at opleve, at omgivelserne lærte at forstå ham. Niels fik for eksempel på grund af sit talehandicap ofte den situation, at man ikke lod ham tale ud, på trods af, at Niels udmærket kunne tænke og havde meninger og havde noget, han gerne ville sige. Det er hyggeligt at være sammen med Aarhus, og vi læser bøger sammen og hører klassisk musik sammen, og vi spiser også sammen, når han ellers er der. Men det er ikke kun Niels, der har glæde af Sofus' selskab. Det betyder også meget for Sofus, at Niels valgte at flytte til Åbenrå. Det har på mange måder været en glæde, det må jeg sige. Og det har været rigtig, rigtig godt. Netop det, at Niels med sin baggrund kom godt i vej og har fået et liv, der giver mening og indhold. Niels har sin egen lejlighed, men han har tilknytning til et bofællesskab, hvor han kan få noget hjælp til økonomi og rengøring. Han er tilfreds med sit liv, men han håber på en dag at møde en sød kæreste. Jeg blev lun på en sød pige på Haptrup Højskole, men hver weekend så kom kæresten og snuppede hende for næsten af mig. Det kunne være rigtig rart at have en god og forstående pige, som kan hjælpe med lidt små ting nogle gange. Det skulle være en god og kærlig person, som forstår mig, og som kan klare nogle ting sammen med mig også. Og det må gerne være en, der har bil og godt, så vi kan komme lidt rundt og se nogle gode steder, i stedet for at man skal tage det offentlige transport altid. Det kan jo være, hun findes derude et sted. Det er jo aldrig for sent.
Ja, som I kunne se her, blev Niels mobbet helt igennem sin skoletid. Er der nogen af jer, der har prøvet at blive mobbet i skolen? Jamen, jeg tror, vi kan lige så godt få kortene på bordet og sige, at jeg tror, vi alle sammen har prøvet at blive mobbet på et eller andet tidspunkt. Men hvis jeg skal sådan snakke om mig selv, jo, så vil jeg sige, jo, jeg er da blevet mobbet, men det er ikke fordi, jeg sådan decideret kan huske, hvad jeg egentlig er blevet mobbet med, jo. Men det er heller ikke noget, jeg vil gå rundt og spekulere på, jo, fordi det skal jo ikke styre mit hverdag. Hvad med dig, Miriam? Jo, jeg blev også lidt, men det var mest op i de store klasser, hvor jeg begyndte at have det lidt svært, sådan 6. 7. og 8. klasse. Hvad blev du mobbet med? Jeg kan ikke sådan rigtig huske det. Altså, det er bare fordi, jeg var lidt anderledes, og jeg har svært ved det. Altså, noget jeg havde svært ved det der med, at jeg er krist, og det var der ingen i min klasse, der var. Og det synes de måske, de sidder, var lidt mærkeligt. Der er ingen tvivl om, at mange handicappede er blevet mobbet igennem tiden. Men det vigtige er, hvordan man håndterer det om at blive mobbet, og forhåbentlig at komme videre i livet. Jamen, så vil jeg gerne sige mange tak til jer to, Tommy og Miriam, for I gad at være mine gæster. Jamen, selv tak, det var hyggeligt, vi måtte være med. Og det var så alt det, vi havde for i dag her i den halve time. Husk, I kan se det her program og mange andre på tv-glad.dk. Ha' det godt! Ej, hvad nu det? Har Klut igen været på loppemarkedet og købt noget bras til mig? Han burde vide, at jeg slet ikke bryder mig om tekanner. Og så er en, som er beskidt ved den ene side. Typisk. Hov, hvor kommer du fra? Fra lampen der. Mit navn er Genie, og jeg er en lampeånd. Jeg skal opfylde alle dine tre ønsker, da du slap mig ud fra min lampe. Sig mig, er det her en forsinket april snart? Nej, jeg er ægte. Ha! Den hopper jeg ikke på. Nå, så det gør du ikke. Lad mig bevise det over for dig. Kom med et ønske. Okay. Stik mig en kop varm kakaomælk. Hvad hedder det? Beom? Det hedder jeg ønsker. Okay da. Jeg ønsker mig en kop varm kakaomælk. Dit ønske skal blive opfyldt. Hvad i? Jeg fik så med en kop varm kakaomælk. Og den smager skønt. Nå, tror du så på, at jeg er en lampeånd? Niks. At du tryller en kop kakao frem, beviser ikke noget som helst. Nå ikke, så ønsker noget større. Okay. Jeg vil gerne have 50... Nej, vent! 100 pandekager. Nå ja, hun begynder at lyde som min mor. Jeg ønsker mig 100 pandekager. Dit ønske skal blive opfyldt. Nå, er du så overbevist nu? Ja, nu er jeg. Men jeg kan ikke tro, at det her virkelig sker. Jeg vil ønske, det hele var en drøm. Dit ønske skal blive opfyldt. Ej, hvor er jeg dum!